Jamen, så skal vi putte noget brugt moseolie ned i noget helt almindeligt saltvand ude fra havet af. Og vi har et bære, eller hvad skal man kalde sådan en her? Bakke her. Og så har vi 2 glas for at vise efterfølgende, hvad forskellige muligheder der er for det her. Putter vi det her brugt moseolie i. Og hvor meget siger du, der skal i, Karsten? Vi tager 5-6 dråber i det lav. Sådan. Yes, det er super. Og det dufter altså meget af moseolie. Det må man sige. Og så har vi det her middel her, yes. som I har opfundet her. Så har vi 2 dråber ude i siden. Sådan der. Og så en lige i. Yes, super. Sådan. Og så siger du, at den dråbe, den ligger jo lige stille der. Yes, den har ikke forbindelse til vand nu. Men med tiden, der vil den, hvis man har tid til at vente lige på den. nok, hvis man har tid til at vente. Men vi prikker hul i den. Prikker lige, så vi... Sådan. Så går den ind og arbejder. Og det går stærkt. Det går rigtig stærkt. Og det forsvinder simpelthen. Det bliver opløst. Ja. Yes, og det går ikke til bunden. Det bliver i overfladen. Eller andre produkter, som er også er giftige i det hele taget. Det her jo ikke. Nej. Det er jo biologisk nedbrydeligt her. Ja. Og du siger, at hvis nu for eksempel, at det her det havde været ude i det åbent, så havde det virket på en anden måde, fordi der er aktivitet i vandet. Yes. Desto mere vind, desto mere bølger, desto mere energi er der. Ja. Og så er der noget med, hvor varmt vandet er også, i forhold til med forholdene, kan man sige. Og så siger du, at hvis vi så prøver at tage en ske og putte det her over, så kan vi lige prøve at lave den der bølgeeffekt der. Så vi prøver lige at tage det her skidt her. Så tilføjer vi simpelthen ny energi. Det er helt vildt så meget. Rigtig se, hvor meget det disperser der nu. Ja, det kan vi i hvert fald. Ja. Sådan, det er vist fint. Ja. Nu kan man så ligger det hernede i. Der er fyldt med sort olie hernede i. Det vil jeg emulgere nu. Så tager vi den anden, og det er også saltvand det her. Yes. Det hælder vi herover i. Tilfører ny energi. Og tilbage igen. Yes. Og tilbage igen. Og tilbage igen. Og så skal det blive klarere og klarere og klarere. Yes. Og de sidste, de bliver spist. Det er ikke sikkert, de bliver spist lige inden for den første halve time, hvis der endelig skulle være noget. Men de er væk i morgen. Og når man er ude til en rigtig forurening, så kan det sagtens være, at man skal give det op til 2-3 gange. Og det er igen forholdene. Ja. Det er hele tiden, når det gør sig gældende. Hvor varmt er vandet lige. Ja. Og du siger, du selv har prøvet det, hvor du dagen efter har været nede og drikke vandet. Yes. Fordi det dufter jo meget. Jamen det gør det. Det er jo helt forfærdeligt. Ja, det dufter meget af olie. Ja, det dufter rigtig. Eller lugter af olie, kan man sige. Og, men dagen efter, der er lugten forsvundet. Og så kunne jeg ikke lade være med at tage en tår af det. Og der var ingen smag i det. Der var ingenting. Ikke at jeg ville råde til, at vi alle sammen gør det. Men jeg vil da sige allerede nu. Ja. Altså lige før, der var der sort prik, og lige væk nu. Yes. På så kort så man skal selvfølgelig også give det lidt tid til at få lov at arbejde, fordi det er da helt kæmpe forskel nu. Det skal man. Spændende. Og det er jo bare inden for få minutter her, hvor man kunne se, det så faktisk ud til, at der ikke rigtig var forsvundet noget. Ja, hvor du gjorde det de første 2-3 gange, men allerede nu vil det bare stå. Der er der allerede sket noget. Det er helt vildt. Og påførte man så ny energi igen, lad os sige, at vi tog det 3. glas, og simpelthen blev ved med processen, så ville det også være ude på åben hav. Ja. Så blev det også transporteret rundt. Jamen, så vil det være... Det arbejder simpelthen i aktivitet. Yes, det arbejder, ja. Det er aktivt.